der er mange jobfunktioner i folkekirken, hvor der kunne være brug for akademikere. Jeg kan nævne nogle stykker. For eksempel så er der informationsmedarbejderen. Der er flere og flere sogne, der begynder at ansætte en PR-medarbejder eller informationsmedarbejder. Dels til at lave intern kommunikation i sognet, men også til at lave ekstern kommunikation og PR. Så er der også flere og flere sogne, der begynder at ansætte administrationschefer, fordi at der er mange forskellige faggrupper i kirkerne, og nogle gange kan det være svært at koordinere dem eller at arbejde sammen, fordi man har hver sin forskellige baggrund. Og der er ikke nogen daglige ledere. Det er menighedsrådet, der er ledere. De er jo frivillige medarbejdere, som kun mødes en gang om måneden. Så vil man gerne ansætte en koordinerende funktion. Den tredje stilling, jeg vil nævne, som kunne være oplagt for en akademiker, det er en aktivitetsmedarbejder, eller som den officielt hedder, en kirkekulturmedarbejder, som arrangerer forskellige arrangementer og møder og aktiviteter i kirken i samarbejde med præsterne, men sådan lidt mere praktisk end præstearbejde. Det vil sige, at man planlægger, man skaffer foredragsholdere, man indkøber materialer, og man dækker op og sætter op til et arrangement, og så måske også er man vært for det og leder det.